I Næstved bor Faster Kuhl og alle hendes julevenner. Mød dem lige her i Faster Kuhls julekalender. 1, 2, nissesko! Hej. Nå, jeg var lige i gang med noget julerengøring. Ja, det skal jo gøres. Ikke? I gamle dage, der var det kun pigerne og damerne, der gjorde rent. Sådan er det heldigvis ikke længere. Fordi det er da ikke fordi, jeg er helt vild med at gøre rent. Og så er det jo meget godt, at man kan deles om det. Uanset om man er en dreng eller en pige, en kvinde eller en mand. Jeg havde da næsten glemt, at vi skal i gang med en julekalenderlove. Men jeg vil nu alligevel sige, at når nu man skal gøre rent, ikke? Og det skal man jo en gang imellem, ellers bliver der lidt klamolade derhjemme, jamen så må man jo gøre det sjovt. Så på med julesang, og så er det bare derudad. Nå, det var den julekalender, vi skulle i gang med. Er I klar? 1, 2, nissesko! Verdens kedeligste mand. Huh? Bonk. Bonk. Nej, tænk engang. Teselskab med en nedfalden nisse. Det må jeg nok sige. Altså ham, verdens kedeligste mand. Han er faktisk ret god til at lave hygge, når det endelig skal være. Nå, jeg må hellere videre med mit rengøringshudli-hud-projekt her. Kan I nu have det godt, til vi ses igen i morgen. Hej hej! Når julesneen falder og engle kalder, så er det jul med Faster Kuhl, når fantasien får